dag vil jeg fortælle jer om TomTom Car Kit og iPhone 4. Her ser I et Brodit beslag, et Pro-klip og så selve Move-klippen fra Brodit. Jeg har løst det på den måde, at på mit TomTom Car Kit, der har jeg for neden her sat en strip på. En af de plastikstrips, man selv kan spænde. Og den sidder permanent dernede. Og det gør og sådan, at den her kontakt, som skal aktiveres af iPhone 3GS eller 3G, den nu hele tiden er aktiveret, og at iPhone 4 så lige kan sætte sig selv ind og blive påvirket, så strøm, GPS og lyd fungerer optimalt. I den her løsning her har jeg valgt at sætte det op med strøm og med lyd. Men det fungerer simpelthen sublimt. Så det var alt. Det er en løsning. Der er også andre, der på YouTube har vist skumfidusen hernede. Men hos os her, der fungerer det ikke. For 3GS'eren kan lige pludselig ikke sidde i holderen. Eller få svært ved at sidde fast op i toppen. Så det her, det er en gangbar og brugbar løsning. En strip omkring forneden. Ikke verdens kønneste løsning. Men køber man den i sort som her, så ser det nogenlunde hæderligt ud. Det var alt for i dag. Tak fordi I kiggede med.